Velkommen til video om optimering opgave 2. I opgave 1, video 1, der lavede jeg en meget grundig gennemgang. Nu kommer det altså lidt kortere, og det vil sige, at der er lidt færre detaljer. Den her opgave handler om en rende, og vi ser tværsnittet af renden her, så man skal forestille sig, at den er fuld med vand eller sådan noget, og så altså går ud mod en selv. Den her rende skal føre en bestemt mængde vand, så arealet af det her tværsnit skal være 30 kvadratcentimeter. Og vi skal bruge mindst muligt materiale, det vil sige den her omkreds, vi ser her. Den ydre omkreds skal være mindst mulig. Og vi skal bestemme x og r. Vi skal altså have fat i tværsnittets areal. Det er den, vi ved noget om. Vi ved, at den skal være 30 cm. Kubikcentimeter? Nej, kvadratcentimeter. Og det består af et rektangel og en halvcirkel. Så arealet til sammen, det er altså arealet af rektanglet plus arealet af halvcirklen. Rektanglet, det har den ene side x, og den anden side er 2r, fordi det er jo diameteren i cirklen, altså 2 gange radius. Plus, og så har vi halvcirklen. Det er altså en halv cirkel. Tastefejl. En halv gange, og så arealet af en cirkel, det er pi, gange r i anden, radius i anden. Så der har vi arealet. Og vi ved, at det giver 30, så det sætter jeg ind i ligningen. I den her ligning har jeg altså to ubekendte x og r, og jeg kan isolere den ene. Det gør jeg med WordMed ved at trykke løs ligning. Så kan jeg selv vælge x eller r, og det er nemmest at vælge den, der forekommer færrest gange. Så jeg tager x, for så får man et så lidt kompliceret udtryk som muligt. Jeg har sat WordMed på exakt, vi kender den her med n, for at få sådan et pænt udtryk, ligesom hvis jeg selv havde isoleret det. Nu kender jeg x ud fra r, og det jeg egentlig skal bestemme noget om, det er min omkreds, så jeg skal have fat i tværsnittets omkreds. Den har jeg valgt at kalde O, det er altså ikke et 0 det her. Så omkredsen består jo af, for det første, en halv cirkel. Og en cirkels omkreds, det er jo 2 gange pi gange radius. Og eftersom vi skal have det halve, så kan vi bare lade være med at gange med 2. Plus, og så skal vi have rektangels omkreds, og det er 2 af de her x-sider, og en af den her side, som jo var 2r. Så det er 2x plus 2r. Og så kan vi indsætte x på x's plads, og få en funktion, der kun afhænger af r. Den kan jeg altså kalde O af r. Og jeg kan lige så godt definere den med det samme. Jeg har bare lige kopieret den ned, men så på x's plads, der skriver jeg i stedet for det her udtryk. Så har jeg funktionen. Man kunne reducere, men det vil jeg ikke bruge tid på. Nu finder jeg bare toppunkterne ved at sætte O-mærke x lige med 0. Det skulle være O-mærke r. Jeg synes nok, det var mærkeligt, der stod, at jeg skulle finde x. Så det er vigtigt, hvis variablen hedder noget andet end x, så skal man også bruge den variabel i funktionen, og når man finder den toppunkterne her. Så man skal altså finde r, så var det rigtigt. Og nu er det så ikke en god idé at have den stående på eksakt, så jeg sætter den lige på numerisk i stedet for, og løser ligningen igen. Sådan der. Og vi får to løsninger, men den her løsning giver jo ikke nogen mening, fordi det skal være en radius. Så det vil sige, at radius skal være det her tal. Men vent, fordi for at vi ved, hvad radius er, så skal vi altså vise, at det er et minimum. Så vi skal vise, at det er et minimum, og her vil jeg vise, hvordan man laver Montanellinjer med hjælpemidler. Det kan man nemlig også gøre. Så tager vi O-mærke af noget, der er mindre. Det kunne være 2. Og så beregner jeg trykket altså bare alt B for beregn. O-mærke og så noget, der er større. Det kunne være 3. Det ser lidt kavt ud. Det er positivt. Altså negativ positiv. Så har vi Montanellinjen. Den kan vi faktisk finde i WordMed-fanden i det dokument, der hedder figurer. Der kan I finde en masse skabeloner. Og nederst der er sådan nogle Montanellinjer. Så dem kan man bruge. Og vi skal faktisk bruge den her. Den kopierer jeg lige og sætter ind i mit dokument. Her. Og vi skal bruge den her, der hedder, det ID står for ikke defineret. Vi skal bruge den, hvor der starter ved 0, fordi det giver jo ikke mening at sætte negativtal ind. Jeg ændrer lige Montanellinjen, så den passer til vores tilfælde.
Så sådan ser monotonilinjen ud for funktionen O. Vi har det kritiske sted her, og så har vi det negative og den positive værdi, vi sætter ind til minus og plus, og pilene, der viser, at der er et minimum. Så kan vi også udregne x, ligesom jeg viste på den anden video, ved at sætte ind i vores isolerede x-udtryk og regne det ud. Og vi får altså, at når man skal bruge mindst muligt materiale til den her rande, så skal vi have x til at være 3,00, jeg afrunder bare, og r til at være 3,00. Hvis ikke andet oplyst, kan man altid afrunde til 2 decimaler. Jeg har lovet lige at vise, hvordan man også laver grafen i GeoGebra, så det kommer lige her. Det er altså ikke nødvendigt, hvis man laver monotonilinjen. Så hvis I går op i WordMaths vis graf og vælger GeoGebra, så står den, at kan den se, at det ikke er en funktion af x. Så kan man simpelthen skrive, hvad den så er en funktion her, og det er jo r. Og så ved GeoGebra det. Så kan den godt tegne grafen. Og alle de funktioner, jeg definerede, de kommer faktisk med, så den anden funktion a er også med. Den vil jeg ikke se på, jeg vil kun se på o. Nu kan jeg ikke se den lige nu, og det er lidt det samme som før. Det er y-aksen. Så hvis jeg kan lige ramme, sådan der, tegneblok her, så kan jeg sige x-akse kolon y-akse, det er forholdet mellem dem, og så vælge, at y-aksen skal være længere end x-aksen. Sådan her. Nu vælger jeg bare 1 til 10 lidt tilfældigt. Og så kan jeg også igen vise kun de positive tal. Så her kan man også se, at vi har et minimum, så det vil være en fin graf. For at sætte titler på, så går man igen højreklikker og tager tegneblokkens egenskaber, og så kan man skrive på x-aksen, for eksempel at det er radius i centimeter, og på y-aksen, at det er omkreds i centimeter. Og så bliver de stående på, og de bliver også stående, hvis jeg zoomer. Så får man en fin graf tegnet i GeoGebra.